Okay, velkommen tilbage til 4664 Hardcore Butter, eller Butter Kø Hardcore. Og et skelet igen. Som kan se, så har jeg fået skaffet mig en jernhakke nu. Mi gusta. Er der noget der? Din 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 butteræske! Butteræske! Butteræske. Ups, forkert vej. Butteræske. Butteræske. Det er den, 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 hvorfor kan jeg hele tiden høre skeletter? Det irriterer mig. Jeg kan ikke lide skeletter. Go home, you drunk skeletons. You drunk. You drunk. You drunk. I don't like when you drunk. Jeg drunk. Go home. Something here, something here, something here. Nom. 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 Det ligner et rigtigt dræbersted. I don't like it. Nip, nip, it's like I gonna kill you. Og så er jeg sådan helt, nej, jeg vil ikke dræbes, jeg vil ikke blive dræbt. Og så er sådan helt, nope, I gonna kill you. Og så siger jeg, kartoffel! Og siger, kartoffel, okay, bare løb videre. God kartoffel. Stor, rund og saftig. Kan jeg få en pølse til? Og derefter er sådan helt the fuck. Og så er sådan helt gået væk med der flagermus. Og sådan set helt, hvorfor lavede jeg lige alt det her sådan set helt? Hvad så lava? Hvad skal man med lava, når man har smør? Yeah, hey. Ja, min stemme kan lægge ud. Men ja, hvis jeg har nogle idéer til, hvad I gerne vil have mig til at lære, vil have til mig at lave, hvad jeg lige vil sige der. Eller snarere, lave. Jeg må blive virkelig nødt til at se, hvad der sker. Okay, hvis I gerne, hvis jeg har nogle ting, I gerne vil have, jeg skal prøve at se, om jeg kan få lavet i den her serie. Hvad vil I skrive det i kommentarerne? Også hvis der er et eller andet, I synes, der er dårligt, eller godt for den sags skyld, eller I bare har lyst til at skrive et eller andet komplet random. Så som min mor sniffer cola. Ja, det var random. Random that was. Random that was. Nå, vent lidt. Jeg prøvede at lave Yodas stemme, men det lykkedes sgu ikke så godt. Random that was, Nu snakker jeg som en søløv. Framed up, så fandt Lapis. Første gang, jeg har været glad for det. Jeg ved ikke, hvorfor den bliver ved med at falde en gang, men jeg gætter på, at det er lavaen. Lavaens skyld. Det er dit skyld. Jamen, jeg prøver ikke på at gøre det. Too bad, lava. Jeg glæder mig til 1.6, hvor den her bug med lavaen stadigvæk er der.
Den var det stadig. Nå, prøv at lave, hvad stadig er det, når man har fjernet source-blokken. Wow, jeg er så professionel. Jeg bøvser i alle mine videoer. No, I'm stuck. No. Stop it, block. Stop it. Hvad er der for os? Så løb jo det. Jeg må huske den stemme, den kunne egentlig godt lide. Hvad er der for os? Take it! Penetrate your bones with it! Mushroom. Okay. Oh, drugs. Give me them drugs. Oh, yeah. Drugs. Kender det der med, når man har været nede i minen i rigtig lang tid? I flere timer, og så viser sig til, når man kommer op igen, at man kun lige... Eller man graver sig op i et tilfældigt sted, og så dukker man op lige ved siden af det sted, som man gravede sig ned. Jeg har prøvet det et par gange, og jeg synes, det er vildt underligt. Oh, one stuck lapis. Vi lever næsten komplet. Der mangler bare nogle græskar, og så... Min yum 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 yum. Vel. Penetrate it. Penetrate him. Penetrate. Jeg vil helst ikke penetrate den Enderman. Jeg har ikke flere blokke. Oh Jesus fucking Christ! Oh. Jeez fucking lord, jeg troede det var en creeper. Ja, du skulle lige komme, skulle du ikke? Åh, ned. Jeez. Why? Mom. Please. Why? Mom. Fucking Christ. Oh. Sidst jeg fik så stort i chok, det var på mig og Mikis Atlantis-serie. Hvor der var en creeper, der sneg op på mig. Og jeg kunne ikke se den, på grund af, at jeg havde too many items åbne. Så når jeg sneg sig om deromme bag ved menuen her. Og så var han sådan helt... Surprise, motherfucker! Boom. Hurtigt! Du skal ikke snive op på mig endnu en gang, creeper. Jeg tillader det ikke. Næp, jeg tillader heller ikke frame drops. Der er godt nok meget vand her. Jeg hader Minecraft, fan. Det er så irriterende. Hvorfor sk... Jeg løb tør for blokke. Jeg burde altså snart bare grave mig ind et eller andet sted, og så bare få en masse blokke ud af det. Jeg tror, det bliver nettere. Lettere end det her. Giv mig den blok. Hvis jeg er ny til serien her, så skal I ikke undre jer over, hvorfor at det ikke er hardcore liv, der bliver vist. Det var fordi jeg til start havde tænkt over, at jeg skulle have sådan 3 forsøg til at kunne overleve på. Og med det tænkte jeg, ej, det var da egentlig en dum tanke alligevel. Så jeg ombestemte mig og sagde, at vi kører rigtig hardcore stil her med et liv. Og jeg gider virkelig ikke glo på den der Enderman der. Eller de Endermans for den sags skyld. Nå, ikke kom herover, ikke kom herover, jeg vil ikke glo på det, jeg vil ikke glo på det. Hvor er det, fuck,
Edderkop. Hader edderkop både her i Minecraft og i virkeligheden. Jeg kan bare virkelig ikke lide edderkopper her i virkeligheden. Også. Jeg tror, jeg har lidt arachnofobi. Ikke fordi jeg er sikker på det, ellers er det bare almindelig skræk for edderkopper, men jeg er i hvert fald ikke særlig glad for edderkopper, der er den lidt store slags. Altså, de der små lykkeedderkopper der, dem har jeg intet imod. Så længe de ikke er overalt, kan man så sige. Hvis det er sådan en Big Mama Daddy edderkop der, så... Nep. Intet for mig. Nope. I don't want any. Nope. Forget it, loverboy. Så siger jeg nej tak, og så hyler jeg nok. Og skræk og finder det nærmest. Jeg ved, at creeper kan springe der luften på hard selv i fuld jern. Når du har fuld liv, hvis du står helt op i fæset på den. Og det er det, jeg helst gerne vil undgå. Så... Du har snart ved at løbe tør for diskplads. Får lige en besked om virkelig. Jeg synes nu ellers, jeg tjekkede, at der var meget, meget diskplads på. Men på den anden side, jeg... Hvordan går det lidt ned, makker? Jeg tør sgu altså ikke... Nej, nu gider jeg i hvert fald overhovedet ikke. Det vil sige, at jeg tør sgu ikke at gå derned. Forget it, lover boy! Hvad? Kan I se det skelet deroppe? Der er sgu så et party lige for et øjeblik siden. Hej. Oh well. Jeez. That's a lot of lava. Ow. Jeg har godt undværet. Det. Okay, hvem skyder nu? Hvem er tumpen? Hvem er tumpen, der ikke kan ramme mig? Dig! Dig er fuld leder. Ow, du ramte mig i panden, tror jeg. Hvor faldt du ned? Ow, nu kan jeg ikke se dig. Hvor er du henne? Oh shit, den har en tændet udstyr. Forget it, loverboy. Spring! Damn it. Huha. Gav mig noget? Nej, den gjorde jeg. Jeg ville ellers gerne have haft de der enchanted læderbukser der. De ser ret gode ud. Nom. Hvor den kommer ikke skelet her, fordi skeletter her 1.5, de er virkelig, virkelig idioter kæmpen mod i vand. Det er jo helt vimmer. Nej, jeg er bimmer. Den joke brugte jeg også i sidste episode. Og nu lækker jeg os dejligt. Lækkert shit. Nope. I don't want any. Kom her. Kom til mig. Leroy Jenkins. Don't do this, Enderman. Don't do this. I hear you. Don't do this. Oh. Hi there. Nope. Don't look in at ya. Don't. You got a pretty face, but I don't wanna look at it. Even though it's a very pretty face, I like your eyes. Pfff.
Nope. Oh, det var tæt på. Okay. Kom lige ind, for jeg kan se, der er meget, der er ved at gå i stykker her, så... Jeg laver mig noget nyt udstyr til næste episode, og så tror jeg, jeg slutter den her. Så... Ja, jeg må lige lave nogle fakler først, så jeg kan se, hvad jeg laver. Jeg skal lige se det her. Wow. Ikke så mange fakler. Lad mig se. Er det skulderen? Det må være skulderen. Ja, det er skulderen. Lignede bare... Wow. Ja, okay. Se senere, dværggrise. Og fortsat god Minecraft-dag. Jeg mener, dværggrise-dag. Alt det der, I ved.